Der er også nogen, de synes, det bliver sådan lidt irriterende, ikke? Hvis man er lidt for langt om at lære det. Ja. Du må prøve over på en af de lidt større. Der må være nogen, der er lidt større end det her. Jeg skal tage den grønne over med liften. Ja. Den er helt bagerst. Og helt derovre. Det er kun start på det sidste stykke. Okay. Det er sådan næsten flad. Ja. Det kan jeg også. Har du også lavet brænde nu? Har du det her nu? Der som nu med til mor. Nej, jeg gider ikke.